Hej Kasper. Dag. Hvad har vi oplevet indtil videre i dag? Nedtur og optur. Ja. Bogstaveligt talt. Og hvad er den største optur? Det er her, vi er nu. cirka samme højde, som vi så i nat. Men det føles bare, vi er højere, fordi vi gik noget op. Ja. Hvad med dig, Gustav? Hvordan har det været indtil videre? Det går meget fint. Ja. Er benene stærk? Ja, men man kan godt mærke det skuldrene, synes jeg. Okay. Altså Mads, hvordan går det? Det er hårdt. Meget hårdt. Hvordan går det? Ikke nok. Det kan godt lade være. Hvordan er livet her i 3100 meters højde? Det er varmt faktisk, overraskende, når solen er her. Men man kan godt mærke, at luften bliver lidt tyndere. Kroppen frisk? Ja, jeg kan sagtens klare hele tiden dag. Er du klar på lidt dalbat? Jeg sagde den, ja. Masser af dalbat. Dalbat power 24 hour. Yep. Altså Niklas, hvordan er livet i højden? Okay. Og er kroppen frisk stadigvæk? Ja, ja. Frisk. How are you, Harry? Very good. Very enjoying. Of course. Very enjoying. And how are you, sir? It's beautiful up here. Hvordan har du det? Hej Lasse. Hej. Hvordan går det? Lasse, min ven. Det går fint. Ja. Har du en god tur indtil videre? Ja, men man kan godt mærke det i knæene. Ja, vi har også gået meget op og ned i dag. Jamen ja, hvordan har dagen været indtil videre? Dejligt, har været lidt hård, ja? Men dejligt også. Ja. Det er utroligt fredeligt heroppe. Ja. Helt vildt. Dejligt stille. I forhold til hjemme, hvor der bare er stress på hele tiden næsten. Ja. Også på grund af tiden, det er jo også meget sådan, bare måske, ikke Peter? Ja. Altså tisse? Ja. Ja. Vi holder også lige en lidt pause til. Nu er vi fremme her i vores tehus her. Hvordan har dagen været indtil videre? Hård. Men dejlig. Ja, det er oplevelser.